Når du bestiller fibernet hos Fibia Erhverv, vil du inden for cirka 2-3 uger blive kontaktet af en fiberkonsulent. Sammen laver vi en etableringsaftale, der viser indføringspunkt af fibernet på bygningen til fiberudstyret. Entreprenøren afventer herefter kommunens gravetilladelse. Dette kan i nogle tilfælde forsinke leveringen af fiberforbindelsen. Du skal sørge for, at vi har adgang til det aftalte område, hvor fibernettet skal etableres. Du kan forvente, at etableringsarbejdet er færdigt inden for 6-8 uger efter bestilling. Vi rydder selvfølgelig op, når vi er færdige. Nu skal fiberudstyret installeres. Du skal sørge for, at der er en stikkontakt til fiberudstyret inden teknikerbesøget. Når teknikeren er færdig, skal du tilslutte dit eget netværksudstyr, f.eks. en trådløs router. Nu har du adgang til lynhurtigt fibernet fra Fibia. Læs mere på fibia.dk/erhverv.